Hej, det er Vicky her. Ja, jeg vil lige lave en lille skønhedsvideo, som kaldes sådan, med Nude Balance produkter. Ja, altså inden jeg gør hvad, så plejer jeg, fordi jeg vil få bumsehud, så lidt nogle steder, så tager jeg sådan noget rensemælk her fra Nude Balance. Og det er sådan noget aloe vera, noget der er ikke en par bener i og sådan noget. Så det er bare virkelig godt. Jeg har brugt det i dag, så min hud er også rigtig blød. Og det kan godt være sådan lidt svært at få ud af den, men man skal bare sådan klemme. Ikke en særlig stor klat. Jeg kan lige vise det. Og man kan købe det sådan i Føtex og sådan noget sted. Så faktisk sådan en lille klat her. Og det ser så bare sådan her ud i panden. Og der kan faktisk godt være til hele hovedet der. Du kan købe det i Føtex og i Matas og sådan nogle steder. Og så tager man vaskeklud med koldt vand. Og så vasker man det af, og man kan også bare gøre det ind i badet sådan, og vaske det helt af. Så tager man sådan noget skin tonic her, også for Nude Balance. Parabenfri, og det er lavet på en plante. Og det er sådan noget lidt vandagtigt noget, så det skal man ikke få så meget af. Sådan en lille dot på. Det er sådan det her. Det er sådan noget. Wow. Og det tager man så smør ud af kinderne og i panden og sådan på næsen her. Og så når man har gjort det, så har jeg noget Nude Balance dagcreme fra Nude Balance. Sådan her ud. Og det skal man kun bruge, hvis man har for eksempel sådan nogle steder, man er sådan lidt rød. Det tager man bare lidt af små på. Det kan man også bruge, selvom man ikke har brugt det andet. Og man skal lade det sidde i, altså man skal bare lade det her sidde. Så. Og det er nok cirka, næsten en halv time om at tørre ind, eller så 20 minutter. Lidt svært at sådan sætte ord på. Men så bliver en sådan helt blød og dejlig. Ja. Det var bare lige et skønhedstip for mig. Hej hej.